bare lige med et hold, jeg formoder, der ligger top 4 i verden. Ja, det kan godt blive vores endestation desværre. Men vi gør, hvad vi kan. Så er det femte kamp. Ham den ene, han skyder vanvittigt hårdt. Så vi kommer nok ud og flyve lidt. Vi skal bare få en masse point. Det, der ikke burde ske, det er sket. Det er simpelthen nakket. Et af de bedste hold i hele verden. Vi snakker ikke om anden sæt. Det går nok, når man vinder 3 sæt.